Lassen. Bedste minde, det må være, jeg tror vi taler Italien 2010, eller nej, det var vist 2009, hvor, at, hvor vi var ude og bade i have sammen. Det var rigtig sjovt. At hun, hun er så sød altid, og når vi holder videoaftener, så kommer hun altid op med små ting. Hun er sød. Hvad er det bedste minde, du har med Lene? Altså Lene, allerførst vil jeg gerne sige kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Du er en prægtig kvinde, og hvis man snakker om minder, så ved man måske lidt som om, men det er du ikke. Du er spildlevende, og jeg vil hellere sige, det er dejligste oplevelse. Ej, gå lige væk, dreng. Smut. Det er dejligt. Jeg har mange gode oplevelser med Lene. Og nogle af de gode oplevelser, det har bestemt været, når vi er ude at rejse. Både i Frankrig, Toscana og nu her i Spanien. Det er den bedste oplevelse med Lene. Også nogle gange, når vi har drukket os lidt for fuld nede i havestuen sammen med Bibi. Det var også lidt sjovt. Ja. Og så vil jeg gerne sige, Lene, du er den skønneste kvinde, jeg kender. Du er klog, smuk, og så har du en indre kerne, der gør, at du pejler rigtig godt i livet. Du har en skøn familie, og jeg elsker at være sammen med dig og din familie. Stort tillykke herfra for Esbjergsvej 28. Tak. Bedst til min mor, det er, at hun er så omsorgsfuld, når man har problemer, og hun tager altid hånd om en, og det synes jeg er en rigtig stærk side af mor. Det er hendes fantastiske væsen, glad humør, milde sind. Og hendes sans for humor. Super, tak. Mit bedste minde med mor. Det må have været noget med den gang vi fik dig og Magnus. De to oplevelser. Fordi det var jeg med til, og det var super, super sejt. Hun var simpelthen så dygtig. Og super stærk, når hun skulle føde. Tillykke, Lene, fra din mand. Jeg glæder mig til de næste 10 år, så ses vi til din 60-års fødselsdag, så skal du have en maskine, som overhovedet ikke er udviklet endnu, så ingen ved, hvordan det ser ud. Det bliver fedt. Det bedste med Lene Andersen, det er, at hun er stille og rolig, og man kan altid vælge at nede på jorden, og man får altid et smil af hende, og hun er generelt en venlig person. Tillykke. Tillykke, Line Andersen. Line Bjørn Andersen. Tillykke, mor! Tillykke. Born and raised like so bright.